filmer lige børnene dernede. Hold op, hvor er de søde. Der er sgu ikke nogen, der kommer ind her, Morten. Ja, hvad gør jeg hele familien med her? Hold nu op, mand. Jeg er nødt til at komme ud på dit badeværelse også. Ja. Og lille hyggehjørne derovre, du kan sidde og spise nudelsuppe. De har ikke sparet på det, vel? Pas på trinene. Hold nu kæft, mand. Det er ikke så rustikt som mit, men det er meget, meget lækkert. Hold nu kæft. Var det godt at bade? Det var så dejligt. Tada! Ui! Det kan ikke fås flottere. Nej, jeg ved ikke. Kan det bare ikke, du? Jeg har også taget billeder på min mobil. Men du får det her med hjem, jo. Du har din egen fotograf med.